Nu vender jeg også selvfølgelig rigtig tit tilbage til Terence McKenna, fordi jeg mener et eller andet sted, at jeg ved ikke, hvad der er gået galt for den mand, men af en eller anden grund, så er han blevet sådan en eller anden profet for den fremtid, som åbenbart rigtig, rigtig få kan se. Altså, der er masser af fremtidssnak, og specielt lige på tiden, hvor at du hører folk som Kevin Kelly og Kurzweil og alle de her superfuturister, som snakker om sådan en eller anden transhumanistisk fremtid, hvor vi alle sammen flyver rundt i rumskibe, og vi er alle sammen cyborgs. Men McKenna, han snakker jo om noget helt andet. Ja. Altså, han snakker om en åndsvækkelse. Han snakker om, hvad der vil ske, når det her næste skridt af sammenhængskraft i menneskeheden, den opstår. Og hvad det er for nogle fænomener, vi kan forvente at se. Altså, jeg har altid, det lille, jeg har hørt om, der er det meget tydeligt, at han bor lægge sig, eller man kan, midt imellem det transhumanistiske og det new age, om man vil. I den forstand, at han er med på, at det er bevidsthedsudvidelse, og det han snakker om, er, at den er konstante bevidsthedsudvidelse, som har foregået, så længe man kigger tilbage på menneskelig historie, øget kompleksitet, men hvor han bare ikke ser et skille mellem, kan man sige, øget bevidsthedsudvidelse på det rent biologisk menneskelige plan, og så når teknologien kommer ind over. For ham er det mellem mindre et og det samme fedt, ikke? Det er integreret. Ja. Ja, og teknologien er i virkeligheden ikke så meget det vigtige. Det vil være det samme som at sige, at menneskets biologiske krop var det vigtigste i evolutionen. Det er det, vi har båret med os. Det er den bevidsthed. Altså, ordet consciousness på engelsk er jo altså bare en lille smule mere sigende end det danske bevidsthed. Mm-hmm. Simpelthen fordi vi ikke bruger det nok i den rigtige sammenhæng. Men som, altså fordi han jo snakker om sprog og om memer og om idéer, og hvordan de her adfærdsting er båret af vores bevidsthed, så bliver det jo en evolution over evolutionen. Det bliver en meta-evolution, han snakker om. Så i stedet for, at altså det vil være det samme som at sammenligne software og hardwareudvikling. Jo, selvfølgelig følges de ad, men software kan så meget mere, hvis du bare ved, hvad du laver. Mm. Altså, der er jo det her inden for computerbranchen, de her 1K og 8K og 16K konkurrencer, hvor man laver demoer, som er så små som overhovedet muligt, og pakker så meget information og effekt ind i de her små koder. Det viser, at grænsen for, hvad du kan opnå med software, altså den er ekstremt langt fra, hvad hardware kan præstere. Det er ikke relevant, hvad hardware du har.